Hej, jeg hedder Benny, og jeg har en dejlig massage. Og jeg hedder Biver, og jeg har en dejlig drejefar, den godt drejefer. Og sammen er vi Biverdunene. Fuck, han lige så skulle tage dig. Skal jeg sgu lige have min royale? Der er sgu nogen, der er bedre end den. Hvor skal jeg lige skaffe min pilsner? Og det er en 6.000 for 16. Ligner jeg på en drøm, eller hvad? Jo, det gør det sgu. Tag mig regnormene. Kæft mand, Kælling, hun har sgu også faktisk om, der var hun skal komme ud af huset, mand. Hun er sgu også på, at det er lokum hele tiden, mand. Shit, mand, jeg bliver sur. Shit, mand. Shit. Tag de regnorm. Ja, kæft. Har du set min Kælling derhjemme? Ja, det har jeg sgu. Kraftigt hun er. Først slæber hun den anden dag i sengen ud på toilettet. Så tager hun køleskabet ud. Der skulle da ikke meget til mig for helvede. Jeg var så stræk. Køber du så ikke noget? Køber du så ikke noget mad, mand? Nej, for satan. Jo, jeg køber skulle da på Burger King eller hvad? Nej, for satan, det lugter så meget af gris. Og kæft, mand. Jeg køber sgu for Burger King. Gør du ikke det? Ja, jeg køber sgu for hjælp til Bønhus, ja. Nå, men prøv at høre her. Jeg har så et stank på benet, ikke? Så gider hun kraftigt ikke give mig der. Hold kæft, mand. Jeg siger kraftigt med altid noget til hende, mand. Kælling, hun er sgu også dum, mand. Hun hører, hvad hun siger, jeg ligner. Hun siger, jeg ligner en kanin. Hvad synes du? Så siger jeg ligner en kanin. Hvad? Ah, jo, det gør sgu. Du er sgu så grim. Ja.